fået et spændende produkt hjem fra Parrot. Det er deres mini drones. Den udgave, som jeg er ved at teste, den hedder Marshall Jumping Night Drone. Jeg har aldrig prøvet sådan nogle drones før, men mig og mine børn, vi skal nok få det sjovt med den her. Jeg vil jo teste, om det er noget for dem. De er 3 og 5 år. Måske hende på 5 kan finde ud af det, men jeg vil teste det. Og jeg vil teste, om jeg selv kan finde ud af det. Til den her drone, der prøver vi lige at kigge rundt på kassen her. Den ser sådan her ud. Den er rød, den udgave, jeg har fået. Men den har jo en familie af mange andre. Du kan både få den i hvid og i sort, og det hedder den Boss og Diesel. Men du kan gå ind på deres hjemmeside og se alle de forskellige, der findes af alle mulige, både luftbårne og i til vands. Her er lidt, der står her, der er powerful light på. Den har stærkt lys, den kan lave 360 grader stunts. Så har den et frontkamera på, jeg tror det er 1,3 megapixel, og den har 4 GB memory, så man kan optage en masse på den. Herover kan man se her, den vil altid lande på hjulene, står der. Der står, at den kan hoppe 80 cm op, 80 cm frem. Det er sådan en udgave, der kan hoppe, men det vil jeg også tage en video af, når vi kommer så langt. Og så igen. Så kan man også tale igennem, hvis man sidder med sin telefon og styrer den, og det er den eneste måde, man kan styre den her på, det er igennem sin telefon. Men så sidder man simpelthen med den, og så kan man sætte sit headset til, og så kan man snakke igennem den. Man kan høre, hvad der bliver sagt til den her, hvis man ikke er i et samme rum. Hernede er lidt om, hvad der er her i. Der er en mini-drone. Der er nogle gummifødder med til, og så er der et micro-USB laderkabel, og så er der nogle stickers, nogle klistermærker, du kan proppe på den. Så er der et batteri, og så er der en hurtig start guide. Herom på siden kan vi se nogle af de features, der følger med, men jeg vil jo guide så godt jeg nu kan igennem software, når vi nu kommer dertil. Er der mere, vi har glemt på den her kasse? Nej, lad os åbne den. Inde i kassen, der sidder der oppe i låget sådan en lille plastik en her, hvor der er de der stickers og brugermanual og nogle gummifødder, eller hvad de er til. Sådan ser Parroten ud. Eller den her, der hedder Marshall. Lad os se, om vi kan få den ud. Sådan. Der var lige et laderkabel. Det sidder nede i det. Det kan vi godt lige tage op. Det er bare en almindelig USB-kabel, der ser sådan her ud. Der er ikke noget i det. Men selve maskinen, den ser sådan her ud. Her sidder frontkameraet. Det laver faktisk en pixel på 640x480, og det er jo 30 frames, så det er fint nok. Det jeg kan forstå på dem, det er, at der sidder et batteri. Hvor har vi det henne? Det fik vi ikke op af kassen, gør vi? Der sidder et batteri hernede i kassen. Det skal vi lige huske med op. Et lille batteri, og batteriet, som jeg har det frem, så skal lige herop. Vi kan lige prøve at proppe lige se, om der er noget strøm på. Så lyser den faktisk op. Det er jo her de her lamper her, man kan få dem til at lyse. Man kan også få dem til at sige alle mulige lyde, ved jeg. Herom bagved, der sidder den der, den kan få til at hoppe. Når den står nede, så kan den banke og få den til at hoppe. Den føles utrolig let. De her hjul, de laver sådan noget skum. Det er ikke noget, der vejer ret meget, men det skal det jo heller ikke gøre, hvis den skal hoppe. Heroppe er der en tænd- og sluk-knap, kan jeg se. Der kan man tænde den og slukke den. Der står der lyser grøn, så det skal vi finde ud af, hvordan alt det fungerer. Hvad har jeg med lige at sige om den her? Der står over, at den har en rækkevidde på 50 meter. Det er jo noget, vi vil teste herinde på Elektroniktest. Vi vil jo teste den igennem og se, hvor langt den egentlig kan række. Og hvor let det er at styre på ens mobiltelefon. Den kan køre 7 km i timen, så det vil vi også se, hvor hurtigt det er. Lige nu er der sne og is herude foran, hvor jeg bor nu. Så jeg vil gerne teste den udenfor, så det håber jeg snart, der bliver godt vejr til. Jeg kan forstå, at man kan købe nogle dele til det her, hvis det går i stykker. Nogle af de ting her, det kan godt være, at de bliver slidt, men det kan man vist købe nogle løse dele til. Det var lidt om den her mini-drone. Husk at subscribe, eller husk at like
vores anmeldelse, hvis den er god. Eller husk at skrive nede i kommentarfeltet, eller der hernede under. Skriv endelig, hvis der er noget, I gerne vil vide noget om, eller I synes, vi kan gøre bedre, eller noget til produktet. Ellers så er der et lille link nede i beskrivelsen, hvor I kan gå ind på anmeldelsen hjemme på vores hjemme, inde på elektroniktest.dk. Så kan I læse hele anmeldelsen af den her drone her. Vi har flere tests af den her forskellige droner fra Paraday, så husk at følge med på siden, for der kommer flere tests af andre produkter fra dem af. Vi ses ind på siden. Hej hej.